er verdens største energikilde, vi kender til i dag. På en time modtager jorden mere energi end verdens totale energiforbrug på et år. Vi har spurgt nogle unge strømlyttere, om de ved, hvad solenergi er. Ved du, hvad solenergi er? Solenergi, det er noget, der giver automatisk strøm og energi. Ja. Ved du, hvad solenergi er? Ja, det er sådan noget med solceller og vedvarende energi. Og sol. Ved du, hvad solenergi er? Ja, det er energi, der kommer fra solen. Spurgte vi nærmest i skole med skiveren, hvad solenergi er. Ved du, hvad solenergi det er? Solenergi? Men jeg tænker, at solenergi, det er, hvor at man omdanner lyset fra solen, at man udnytter den til at få elektrisk energi. Jeg spurgte nogle helt almindelige danskere, om de har solceller. Annette, har du solceller derhjemme? Nej, det har vi ikke. Er der en grund til, at I ikke har det? Jeg har en mand, der er bange for, at de ødelægger spærrene, når de skal skrues ned i taget. Har du solceller derhjemme? Ja, det har jeg. Fik I dem for pengens skyld eller for miljøets skyld? Vi vil gerne spare penge hjemme, så vi giver dem for pengens skyld. Vi står her på Stram i skole, og vi er på fat i Fie Nielsens mor fra Nitte. Har I solceller derhjemme? Nej, det har vi ikke. Er der en grund til, at I har det? Eller kunne I godt tænke jer det? Altså, jeg tror ikke, vi har det, fordi at, vi ikke bruger så meget strøm, og vi har fjernvarme der, hvor vi er. Så derfor. Ja. Vi får til sidst at få Tom Jensen, som er elektriker, hvad han ved om solceller. Hvor længe har I forhandlet med solceller? I 3 år. I 3 år? Okay. Hvordan er udviklingen af salget gået gennem tiden? Ja, sidste år der var der en enorm opblomstring, og så er det så gået tilbage siden. Regeringen de kom jo med et nyt lovforslag, hvor det, at reglerne blev forringet meget. Hvem sælger du flest solceller og oftest til? Private. Ja, hvad så med gamle, unge? Ja, det er meget blandet. Det er helt blandet. De ældste de har nok været næsten 80 år. Sælger du så meget til foreninger og sådan noget? Nej, jeg kan nok lige give, for et par måneder siden gav jeg tilbud til kommunen med 5 skoler, der skulle have solceller. Og det var 5 store anlæg. Men det var så andet firma, der fik det arbejde. Er der efterspørgsel for det? Er det på grund af økonomisk, eller er det miljø? Eller Altså, den store efterspørgsel, der var sidste år, det var økonomisk karakter. Men der er nogle enkelte, der er også på grund af miljøet. Kan lide solenergi.